Vi starter med argometeret og så får du en fornemmelse for hvordan man trækker med en åre. Og så tager vi stille og roligt og sætter dig ned i båden. Det her er Diablo. Hele Sydfyns radio. Du nævnte til at starte med Brian i forbindelse med jeres 130-års øh, fødselsdag, så så i den her film the, the, the Boys in the Boat, som jo handlede om den her begivenhed fra hvad sagde, 36. Men det er jo faktisk noget med at hvis vi sådan kigger på på den danske scene, så er vi faktisk også øh, rimelig godt øh, Ja, altså, vi... klaret i forhold til noget OL her ja, til sommer? Det, det var jo her, ja, øh, i forgårs, er, ja. at de, vi har fået fire både, der kommer med til, til OL, øh, øh, og for første gang øh, nogensinde, så får vi en der med til, til OL, og det er rigtig stort, men jeg. Så det bliver spændende at følge, ikke? Så det... prøv, prøv at forestille dig en mm. Det er en kæmpe, kæmpe lang båd, ja. og der sidder otte roer. Det, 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 kræver en enorm koordination. Ja, meget teknik. Ja. Ja. så det er rigtig, rigtig flot. Ja. ja. Ja, fordi er det også noget, som nu tænker jeg, når I netop som, som roklub her tænker, er det, er det måske noget, vi skal satse på også netop sådan de helt store både, eller, eller hvad gør I, I tanker i den forbindelse? Altså, vi, vi må jo nok indrømme, at vi er ikke repræsenteret øh, ved BOL. <laughs> <laughs> <Nej>. <laughs> det har er... <laughs> er... <laughs> <er, det> er... <laughs> jo Svendt jo været meget stærkt repræsenteret i tidligere tider, men øh, det, altså, det blev jo mere samlet om äh, i de store rocenter. Og, og, um, men man kan jo levere uh, materiale til dem, men det kræver lidt af. Der kommer lidt yngre. Äh, jeg tror, det, det er lige nært for sent for os. Du. Men vi har jo fanta <skrængen> vi har fantastisk medlem i Svendborg Roklub, fordi ja. vi har jo den tidligere træner for Guldfireren, Bent Fransson, ja. og han er lige blevet æresmedlem. Mm. Øh, så ja. vi har jo rigtig... Øh, fine kræfter i klubben. Ja, det må man sige. Det har vi. Det, må man sige, ja. og det kan også være, at I efter søndag har man måske nye, yngre medlemmer, som måske kan drømme om OL i ude i fremtiden, for det er nemlig her på søndag, der er åben hus. Det snakker vi om efter Justin Timberlake med Selfish. Det her er Diablo. Hele Sødfyns Radio. Nu på søndag er der åben husarrangement for alle interesserede i Svendborg Roklub. Derfor så har jeg også besøg af ja, Brian og Astrid den her onsdag morgen. Og Brian, lad os snakke lidt om, altså, hvad skal der ske nu her på søndag? Jamen nej, vi håber at der kommer en masse gæster forbi og gerne vil ud og at prøve at, at, at komme på vandet, og så tager vi dem stille og roligt i hånden og, og får dem med på vandet. Vi sætter nogle argumenter op, man kan prøve og, at rotage de også, prøve argumenter, og, og så komme på vandet med erfarne roer og instruktører. Ikke? Ja, fordi så. hvis, hvis nu, nu, nu har jeg for eksempel, jeg har aldrig siddet og prøvet at ro før. Jo, jeg har prøvet sådan en ergometer og en roemaskine før i fitnesscenteret, og det er vanvittigt hårdt. Men, men hvis jeg nu tænker, jeg, jeg, jeg vil gerne komme søndag og prøve det her af, altså, hvad skal der til for, at jeg kan ja, sætte mig i en båd, hvis jeg kommer helt grøn? Så tager vi det stille og roligt. Vi starter med ergometeret, og så får du en fornemmelse for, hvordan man trækker med en over. Og så tager vi stille og roligt og sætter dig ned i båden. Meget roligt, så du er tryg. Og øh, og så, så sætter vi faktisk båden fast til vores bro, sådan så man kan prøve rotaget uden at komme ud på vandet. Og øh, det er også øh, trygt og godt, og så får man også en fornemmelse. Og så kan man efterhånden lige så stille give slip, og så komme ud og prøve det af. Og det er en fed fornemmelse. Altså, man siger så, der bliver virkelig taget hånd om dig, om du så er helt grøn, eller om du har prøvet det før, så øh, så skal der nok være, være både tid og plads til alle. Ja det skal ja. der blive. Vi, vi vurderer den enkelte og ser, hvor trygt de er ved vandet, og de får lov at prøve. Det er den fart, de nu vil. Og dem, der gerne vil på vandet og kan det, de kommer der også. Ja. Så. Og nu, det også. Og nu, fik du også sagt, Brian, inden vi, inden vi gik på det her med, at man ikke I er, I er, gamle, men I, I, I har selvfølgelig også nogen, der, der stadigvæk roer og er oppe i 80'erne og sådan noget, men I vil jo rigtig gerne have flere af de her også yngre medlemmer det er vel også noget, de håber på netop på, på, på søndag? Ja, altså, det ville være fint at få en, en flok, en gruppe lidt yngre end os, <lødselig> med, med i rugeklubben også. Det, det giver jo lidt større bredde på, på det hele, at vi er repræsenteret her, alle sammen. Men det er jo lidt tidskrævende sport, så man skal også have tid til det. Ja, det der med, at det kræver både netop at få, få, få klargjort båden så skal man ud og, på vandet, og så skal man også hjem, og så kan den også lige rengøres osv., så, så det er jo ikke bare lige en time, man skal afsætte. det er jo et par timer. Ja, det skal man nok. Man skal nok sige to timer. Det er anderledes, når du sidder i et argumenter, så kan du sagtens sidde både en halv eller en hel, og så er det slut. Men øh, hvis du skal ud på vandet, så skal du nok sætte halvanden til to af. Og hvilke sidstår med det så her på, på søndag, hvis nu øh, folk har lyttet med den sidste halve times tid, og synes, at Svendborg Roklub, det er sted, der, der skal prøve mig vi starter op kl. 10 og fortsætter til kl. 16, så derimellem kan man komme, og så har vi lidt uh, kaffe og lidt kage, og os, uh, uh, så vil jeg også komme imellem der, så, og være til, til at blive rigtig godt. Ja. Vær til at blive godt, og ja. ja. Og der bliver jo uh, masser af aktivitet. Ja. Der bliver en masse mennesker. Uh, folk fra klubben er til stede, og der vil være nogen på vandet, og der vil være nogen rundt omkring i huset, og vi kan vise rundt, og vi kan vise vores meget fine bådhal, som vi er meget stolte af. Vi har så mange både. Ja, så der er faktisk ikke nogen undskyldning, for at folk vejen forbi. Vejret bliver som sagt lige nu i hvert fald rigtig godt på, på, på søndag. Det satser vi så også selvfølgelig på, det bliver, når vi rammer søndag. Og som du siger, man kan komme ned, man kan prøve det af på egen krop, man kan få stillet en masse spørgsmål, hvis man øh, tænker, at det der godt øh, kunne være noget for en. Så ja, 10-16, der skal man så bare møde op. Jeg vil sige mange tak for besøget til jer begge to, og så må I have rigtig godt åbent husarrangement nu her på, på, søndag. Tak, tak. skal du have, og tak for det, vi måtte komme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.